du hørt rygter om almueknuden, også kendt som The Danish Knot ude i den store verden? Kunne du godt tænke dig at lære, hvordan man syr den, og høre lidt om dens historie? Så er du havnet et helt rigtigt sted. Kom med indenfor. Almueknuden stammer fra det danske uldbroderi, der primært blev skabt af 1700- og 1800-tallets bønder. Almuesyningen blev brugt på beklædning, boligtekstiler og agehønder, som den vi så i starten af videoen, der stammer fra Greve Museum. Man broderede typisk på vadmel, der ofte var plantefarvet, enten blåt, grønt, rødt eller brunt, og i sjældne tilfælde hvidt og sort. Almueknuden er en syet knude i modsætning til den franske knude, som er snoet rundt om nålen. Almueknuden egner sig bedst til kraftige garner med god fylde, så det behøver altså ikke at være uld, man broderer den med. Her er den for eksempel blevet broderet med silke. Almueknude nummer 1. Stik op på retsiden og træk igennem. Lav et lille bitte halvt korsstæng. Det er fundamentet af din knude. Det skal være stramt. Så stikker du under det halve korsstæng, oppefra og over mod venstre. Så lader man tråden løbe nedenunder, så den danner en løkke. Så stikker man under det halve korsstæng igen, over mod højre. Trækker til, og så stikker man ned oppe over. Trækker igennem. Bum, så har man lavet sig en lækker knude. Almueknude nummer 2. Stik op på retsiden og træk igennem. Lav et lille bitte halvt korsstæng. Det her er dit fundament, så det skal være stramt. Stik ned under det halve korsstæng, oppefra og træk igennem. Stik ned oppefra igen, så du har din tråd på venstre side af nålen, og det punkt, hvor du kom op fra det halve korsstæng på højre side af nålen. Træk igennem. Stik ned der, hvor du kom op fra dit halve korsstæng, og træk igennem til bagsiden. Bum. Almueknude nummer 2. Det var alt, hvad der var at sige om almueknuden. Et godt lille stik fra de danske bønnepiger. Jeg håber, du har haft rigtig god fornøjelse med at brodere den lille knude, og at du vil vende tilbage næste gang til den næste video. Indtil da, rigtig god fornøjelse og rigtig god video.